Denne her gobelin, det er så 18 og lidt af 1900-tallet. Og gobelinen hedder Ældre Glücksborg, fordi vores kongehus her i Danmark hedder Glücksborgen fra den periode. Det gamle kongehus, Oldenborgen, er ved at uddø. Heroppe kan man se, at Christian den 8. han har sat sådan lidt ud på et sidespor. Han har ikke lige så meget betydning, som kongen har haft hidtil, hvor kongerne har været enevældige. Men han er en intelligent mand. I kan se, han sidder med en bog. Der ligger nogle forskellige sten og mineraler og en græsk vase på hans bord. Altså han er en mand, der kan tænke sig. Og han begynder at puste med at lave en grundlov eller en fri forfatning til Danmark. Men han dør, før han bliver færdig med den. Så det bliver hans søn, Frederik den 7., der skriver under på grundloven i 1849. Og det er derfor, det er ham, der sidder foran Folketinget og Christiansborg i dag, som grundlovens skriver. Inde på midten sidder de mænd, der nu regerer i Danmark. For nu er det jo ikke kongen, der har lige så stor betydning som før. Det er den grundlovgivende forsamling, eller det første folketing. Bjørn Nørgaard viser dem ud tøj på kroppen, for han vil ligesom vise, at de ikke rigtig var klædt på til opgaven, som man siger i dag. Altså, de kom og skulle lave et demokrati, men anede faktisk ikke, hvad det var, der drejede sig om. Så derfor har de ikke noget tøj på. Nedunder der har vi en lille masse mænd i lange blå frakker, der går hjem fra Dybøl og Dannevirke i 1864, efter at have mistet en meget stor del af Danmark i krig med Tyskland, og, eller Preussen og Østrig. Vores grænse kommer til at gå midt oppe i Jylland. Så derfor ser de umådelig kede ud af. Hernede har vi så det nye kongehus. Frederik den 7. dør uden at få børn, men så finder man en fætters fætter langt ude, prins Christian af Glücksborg, og hans kone Louise. I dag kalder man dem Europas svigerfar og svigermor. Har I hørt det udtryk? Og hvad hedder det? De har 6 børn, der bliver gift rundt i alle kongehusene. Meget fint endda. Så nu er Danmark pludselig kommet på dagsordenen rundt omkring i Europa. Bag dem, der brænder det andet Christiansborg i 1884. Altså forløberen for det her slot. Men der sker også rigtig mange andre ting i verden på den tid. Hvis I kigger op i den øverste kant, så sidder alle de store tænkere deroppe. For eksempel filosofen Nietzsche, Charles Darwin med udviklingsteorien. Der er Tolstoy, der er Karl Marx, Søren Kierkegaard, H.C. Andersen og Grundtvig. Alle sammen store på hver deres punkt. Og der sker også rigtig meget. Socialismen kommer for eksempel til Danmark. Hvis I kigger herover, så kan I se en mand, der hedder Louis Pio, en af Danmarks første socialister, der står og holder tale ved fagforeningsfaner og Dannebrog. Og blandt hans tilhører er blandt andet Danmarks første socialist, Frederik Dreyer, Georg Brandes. Måske har I læst noget om noget af Georg Brandes. Man siger, at Georg Brandes er det, ham, der står for indledningen til det moderne. Altså han begynder at sige, at det kan godt være, at der ser yndigt ud ude på landet, men det er ikke sikkert, at de har det så godt derude. Og det samme med fabrikkerne. Det kan godt være, at der kommer mange varer ud fra de her fabrikker, men det er hårdt arbejde at arbejde i jernindustrien eller rundt omkring på de forskellige fabrikker. Så han er en vigtig person. Og så er der 2 kvinder. En, der hedder Mathilde Fibiger og Amalie Skram. Det er de 2 første kvindesagsforkæmpere herhjemme. Og de vil jo selvfølgelig gerne have stemmeret også til kvinderne. Men hver gang de stiller sig op på en talerstol ude, så bliver det revet ned fra talerstolen. Det kan man altså ikke have, at kvinder ytre sig om noget som helst. Men hen ad vejen bliver det bedre. Heroppe der har vi andelsmejeriet. Andelsbevægelsen er også barn af 1800-tallet. Man får et andelsmejeri i Jylland, og så begynder andelsbevægelsen med andelsslagterier, andelsmejerier, Coop, Brugsen, som vi kender i dag, er også andelsbetinget. Og hvad hedder det, alt det, som vi kender i dag, andelsboliger for eksempel også. Af nyheder her i denne her gruppe længder, kan I se, der er der ligesom en lille frihedsgudinde. Der er en Abraham Lincoln, en indianer og en prærievogn, for danskerne udvandrer i stort tal. Her er det danskerne, der udvandrer til blandt andet USA og Sydamerika. Man regner med, at der udvandrer 300.000 til udlandet. Og herover der har vi så de måder, man kan udvandre på. Det er meget værre i Sverige og Norge, der udvandrer der mellem 1 million og 1,5 million fra hver land. Og heroppe, der kan man se
tog, man begynder at kunne køre med tog, man begynder at kunne sejle med store skibe. Det var der så ikke så mange udvandrere, der gjorde, men godt set skibet minder lidt om Titanic, ikke? Og så er der øverst op en lille flyver, og der er en mand, der hedder Ellehavn, der i 1906 flyver 100 meter i meter over jorden. Ikke særlig højt selvfølgelig, men han flyver fra dansk jord. Så nu begynder man også at kunne flyve. Fejlen på denne her gobelin, eller kigget ud i fremtiden, her er det kig tilbage i tiden, det er de der tre skulpturer, der ligesom sådan træder frem på gobelinen. De hedder Borgerne fra Calais og Den fortabte søn. Og det er en historie om nogle mænd, der nede i Frankrig, i en fransk by, der hedder Calais i middelalderen. Byen er belejret, man aner ikke, hvad man skal stille op. Men så er der seks mænd, der går ud og ofrer sig for byen. Siger, hvis vi giver vores liv, kan vores børn og familier så vokse op et frit sted. Og det er lidt en pendant til krigen 1864. Der var altså også nogle mænd, der ofrede sig for, at vi kan bo i et land, der hedder Danmark i dag. Fordi ellers så havde Danmark været væk. Så havde der ikke været noget. Det var allerede ved at forsvinde helt i 1700-tallet, eller i begyndelsen af 1800-tallet. Og det har det altså været ved flere gange. Men hver gang er der nogen, der har grebet ind og gjort noget. Så det er denne her, det her kig ud i en anden periode. Spørgsmål? Herover der har vi noget, vi kalder slaget på fælden. Det er, vi har fået ytrings- og trykkefrihed, men alligevel i 1872, der er der et forfærdeligt slag, hvor en hel masse arbejdere på grund af dårlige løn og forhold, går ud og demonstrerer på fælden, altså i fælledparken i dag her i København, og så slår politi og militær hårdt ned på. Og det er blandt andet derfor, at Karl Marx skriger, ikke? Altså, de har fået ytringsfrihed, den fungerer ikke helt. Så det er meget, der er ikke nogen, der dør, men de får nogle gevaldige tæsk af alle de her arbejder.